Hej, velkommen til efterårsspecialet. Med fødselsdag! Yes! Jeg tror, vi rører rigtig meget. Jeg tror, jeg fanger glæden, ikke? Men altså, jeg tror, jeg stikker af med glæden i dag. Det der 50.000 ton! Ja. Hvad snakker du om? Ej, det var gas. Ej, Jeg fanger en glæde, og det er sådan, vi alle fanger en stor glæde. Ej, hvor er det dejligt med dejligt efterårsvejr. Træerne falder bladene op. Men nu må jeg også sige, så er det efterår, men det er så koldt, at det Det er bare ude at efterår er altså dejligt. Ej! Ja, men altså, det er jo godt vejr til fisk. Jamen, det bliver meget godt i dag. Ej, hvor er det ikke bare Se dig ikke frosset til is! Ja! Så kan vi rigtig faktisk fange noget. Ja, her kan vi fange en masse ting, ikke? Ja. Ej, her, nu kan I se, ude her på vandet, der trækker fiskene sig helt ud på midten af vandet, fordi det er jo koldt, og så vil de gerne ud på midten, så de ikke kan blive fanget. Godt. Altså, nu skal du høre her. Det her, det er fandme ikke en ordentlig knude, der skal binde ordentligt dobbelt. Det gør mig klart. Og så er det bare med at lægge den sådan her i vandet, og så følge den lidt. Sådan her. Ups. Hey, kom med den her, mand. Jeg fanger jo heller ikke en skid.